Her står et skilt, men har du tænkt over, hvad det står for? Det handler faktisk lige så meget om naboskab, som det handler om indbrud. For det er, når vi kender hinanden, at vi genkender hinanden. Og når vi genkender hinanden, ved vi også, hvem der ikke bor her. Noget så simpelt som et hej kan forvandle en tyv til en forbipasserende. Og forvandle dem i nummer 39 til gode naboer for livet. Lad os da lige hilse på Ursula. Hej. Her på vores vej har vi et rigtig godt naboskab. Vi hilser altid på hinanden, og vi snakker sammen hen over hækken. Vi hjælper hinanden, hvor der er behov for det. Holder øje med hinanden. Og det er så trygt at vide, at man kan gå hen til hinanden og banke på, og så få en god nabohjælp. Så med nabohjælp-appen og spørg nabolaget funktionen, har vi gjort det let at komme hinanden ved. Eller, ja, bare lige låne en trailer, hvis du står og mangler. Så hent appen i dag. Det er nemt, gratis og sikkert.